Steffen. 3-1 sejr over Sønderjyske. Efter en første periode, hvor I måske var en lille smule presset, så kom vi godt igen i anden og tredje periode og havde rimelig godt styr over det. Hvordan så du det? Jamen lidt som du siger også, der første periode er meget, meget lige, men Sønderjyske nok med det meste overtag, men jeg synes anden og tredje periode, synes jeg, vi spiller rigtig godt og som vi skal, og så bliver det måske udlagt af et par udvisninger i tredje periode, men det er, hvad der er. Så havde Thomas Lille vel egentlig over en ret god kamp i mål for, havde han ikke? Jo, bestemt. Jeg synes, han har stået godt, men også skal du til vores bakkæder, men forsvar også, altså hele vores defensiv. Altså vi er med til at give Thomas de nemme skud, og dem tager han alle sammen. Så stor kadot til Thomas, men også til hele defensiven. I ser ret varme ud lige nu, især jeres angreb. Altså det synes jeg, det er jo ret forrygende. I presser godt på, I skaber den ene chance efter den anden. Er der egentlig nogen hold, som kan stoppe jer lige i øjeblikket, som I spiller lige nu? Og alle hold kan stoppe os, det tror jeg også godt, du ved. I den liga her, så kan alle hold stoppe os, men det er selvfølgelig dejligt, at vi har en bageren Vok, der kan køre på, og der kender hinanden i blinde, og så vores tredje kæde med Joachim og Jensen, ikke, der også gør det godt. Jamen, tusind tak skal du have. Tillykke med sejren og god tur hjem.